Det har været en virkelig god investering. Måske den bedste, vi har gjort. Vitus er Trade Councils eliteprogram for ambitiøse små og mellemstore virksomheder, der ønsker at ekspandere globalt. Det er et program, hvor vi udvælger de mest ambitiøse virksomheder med det største potentiale. Og det foregår på den måde, at man bliver matchet med en meget erfaren eksportrådgiver. Og sammen med den eksportrådgiver, så kører programmet over et forløb på et år. There is an opportunity that Google does not cover, which is pretty much the same as you know from Google outdoors, but indoors. Maps People er en nordisk virksomhed med 30 mand, og vi arbejder med Google Maps og indoor navigation. Det mest værdifulde ved at deltage i Vitus-programmet, det har helt klart været sparringen med de dygtige folk i Udenrigsministeriet, hvor vi kunne øse af deres erfaringer. Den første halvdel af forløbet udarbejdes en go-to-market plan, og den sidste halvdel af forløbet, der eksekveres den plan. More than 50% of our GDP is actually made up of exports. We also know that a lot of the jobs in this country are related to export. At de hjælper os med det rigtige mindset at tænke globalt. Fordi vi har arbejdet og øver os i Norden og Europa. I USA agerer man anderledes, og der har både de sessions, der har været med Vitus, har været rigtig gode, men også vores fact-finding-tour har lavet os en hel masse indsamling. But what do they have in common? Jeg kan virkelig anbefale Vitus-programmet. Det har været virkelig god investering. Måske den bedste, vi har gjort for at få klarhed over vores strategi og få aktiviteterne til at rulle i en helt anden tempo, end vi ville have kunnet uden at deltage i programmet. We are the only indoor navigation solution based on Google Maps technology. Vi har lige fået en investering fra Vækstfonden, og i den sammenhæng der har det været utrolig vigtigt, at vi har været med i Vitus-programmet. Det har simpelthen skærpet os på den globale strategi, og vi har været længere på rejsen, end hvis vi ikke havde deltaget i programmet. Så det har været meget vigtigt for os.